til sjov, spas og leg. Så lyt efter, kom med mig. Vi tager dig med der, hvor alting slår klik. Giver dig en krammer og kilder på din kind. Revyen er for alle, der kommer og ser. Handelshøjskolen er, hvor alting sker. Vi garanterer, at du klapper og ler. Tænde. Og vi giver alle fnat. For der er så mange chicks endnu, så mange hoes endnu. Og de skal med os hjem i nat. De skal med os hjem i nat. De skal med os hjem. Give out them now! Ah, got him! Got him! Got him! Fuck, it's a bomb! Ah, get out of them now! No, Smeagol! No, Smeagol! No! Don't hurt Smeagol! Ah, get out of that! Get down again! Get down! Get up, Anon! Get up! Ah, get down again! Tak for hjælpen.
det er så premieredagen, og vi leder lidt efter Kasper. Der er nogen, der siger, at han er på toilet. Der er en halv time til, at vi skal på. Kasper! Kasper, tager du pis på mig, eller hvad? Du ved godt, vi skal på om en halv time. Ej, ej. Kæft for du åndssvag. Lad nu være med at spille komedie. Ej. Seriøst, er du stiv, eller hvad? Ej, Kasper, seriøst. Ej, seriøst. Ej, for nu kæft. Tag nu lige bukser op. Vi skal på om en halv time. Tag dig sammen, altså. Hvor mange øl har du fået? Hvad? Jeg lærer det. Ej, hold da kæft, hvor er du dum, mand. Ej, ej. Hvad laver du? Jeg tror, jeg skal lige på bukserne. Er du til sjov, spas og leg? Så lyt efter, kom med mig. Vi tager dig med der, hvor alting slår klik. Giver dig en krammer og kilder på din. Højskolen er hvor alting sker. Vi garanterer at du klapper og ler. Råber højt og du vil have mere. A-A-S-B F-A-S-B. Det er revyen. Du kan tage det med sang, dans og musik. Sang, dans, musik. Satire, gøjleri.